til endnu episode, nej. Ja, som I allerede ved det, så kommer det. Så er det jo december. Og ikke nok med det, det er den 4. december for mig, når jeg optager det her. Uha, ja, jeg ved det godt. Saint, ja, Ja, sidste år, der havde jeg noget advents, eller noget advents minigame ting, eller noget. Hvor jeg spillede lidt, ja, sidste år, der havde jeg en, jeg ved ikke, om det var sidste år. Ja, ja. Men hvor jeg spillede nogle spil, nogle minigamespil, op til jul, og adventskalender, og til hver søndag, advent. Ja. Der spilte jeg lige nogle custom maps eller noget, men det vil jeg lige spille igen, ja. Og vi spiller Santa's eller andet, Santa Bad Boy eller noget. Jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder, men yes, fuck det. Og det er Map Creator, Reaper, lidt MC. Og hans YouTube-kanal er, jeg ved ikke, tryk, så skal jeg eller musik til. Ja, der er vi sådan noget til. Begin the map. Kids, I'm Santa Claus. You know people that leave and give them Christmas. Don't wrong, I love my job, but sometimes things can get pretty tough. Find get an aspect and data off with radio. Nelson, sir. Take them down. Wait, what? What the heck? Okay, vi spiller som en mand. Okay, det der. Kontrol. Bow before. Væk. Hvad gør det ham nu? Vi spiller som hjul. Det var godt. Spoiled mill. Great. No. Okay. Man, you are on fire! Literally! Literally. Come on. Okay. Patete. Patete. Skal vi ikke bare smide den op, som en adventskalender? Tip-top. No!
Stop it. Some have a see. See you later. Point.